du nævner, at du bliver grinagtig gjort. Ja. Hvordan udfolder det så rent konkret? Nå, men altså generelt set, de kalder konspirationsteoretikere, det er jo sådan nogen med jord i hovedet, som tror, som beskæftiger sig med Lady Dianas død og månelandingen og, ja, alle mulige mærkelige ting, som de kan finde på, som ikke har en brik med sagen at gøre. Og så bliver man jo udskilt som tosse, og der er folk, der taler om, hvordan konspirationsteoretikere er skruet sammen inde i hovedet, og det er folk, der ikke har andet at lave, og ikke har noget liv, og som søger nemme løsninger på komplicerede problemer. Og det er jo faktisk lige omvendt. Altså, det er den officielle konspirationsteori, som er den nemme løsning, ikke? Og de glemmer også, at en konspiration, det er, når mere end to mennesker rotter sig sammen for at lave en forbrydelse, så kalder vi det en konspiration, ikke? Hvis der er tre, der rotter sig sammen om at lave en forbrydelse, så kalder vi det en konspiration. Og der var i hvert fald 19 flykapere og Al-Qaida og Osama bin Laden, som rottede sig sammen for at lave 11. september. Så det er i hvert fald en konspiration, ikke? Og den officielle forklaring, det er en konspirationsteori, er det ikke? Så alle mennesker, der tror på den officielle konspirationsteori, de er konspirationsteoretikere. Men jeg er antikonspirationsteoretiker, fordi jeg er modstander af den officielle konspirationsteori. Vaak over gebouw nummer 7. Dat was een wolkenkrabber van 47 verdiepingen naast de Twin Towers. Op 11 september 2001 heeft er brand gewoed, maar er is nooit een vliegtuig ingevlogen. Toch is ook dit gebouw op 11 september ingestort. Deze gebeurtenis heeft nooit veel aandacht gekregen en ook Denny Jowenko heeft er nooit van gehoord. Zijn reactie op de beelden die we laten zien is onbevangen. Zie je vanaf boven gaan? Nee, je gaat vanaf onder. Die gaat vanaf onder, ja. Toch? Ja. Ze hebben gewoon kolommen weggeblazen. Er is nagesprongen. Dit valt anders als het World Trade Center. Vind je niet dan? Ja, je ziet het. De onderste verdiepingen gaan eerst. Ja, en de rest zakt er gewoon in. Dus dit is controlled demolition. Zeker weten? Zeker weten. Er is nagesprongen. Dit is in opdracht gebeurd. Dit heeft een team gedaan van experts. Maar dit is ook op 11 september gebeurd. Dezelfde dag? Dezelfde dag. Dezelfde dag? Weet je dat zeker? Ja. Was het zeker beter de 11e? Dat kan heel waar zijn. 7 uur nadat de World Trade Center naar beneden viel. Ja? Hebben ze hard gewerkt? In het officiële onderzoeksrapport van FEMA staat dat ze niet kunnen verklaren waarom gebouw nummer 7 is ingestort. Uitgebreid bespreken we alle mogelijke oorzaken met Denny Jowenko. Dat weet ik niet precies, maar ze hebben wel. Maar hij blijft erbij dat het gebouw is opgeblazen. Het is vakwerk, zonder meer. We weten heel goed wat ze doen, die jongens. Hvordan har dit generelle forhold til pressen været i forhold til de budskab omkring den 11. september? Ja. Mit forhold til den danske presse er den samme som alle andre truthers, alle andre, der interesserer sig for 11. september over hele verden. Fordi det er jo sådan, som du og jeg har opdaget, at der er et eller andet i den forklaring, som ikke helt holder stik i den officielle forklaring, som ikke helt holder stik. Og det er der millioner af mennesker i hele verden, der også tænker over og stiller spørgsmål omkring. Men det er karakteristisk for, at den etablerede presse, det vi kalder mainstream-pressen, ikke vil have noget med den at gøre. Og det er over hele verden. Naturligvis først og fremmest i USA, men også i Danmark.
hvis man stiller spørgsmål til den 11. september, så bliver man først og fremmest ignoreret. De vil simpelthen ikke skrive noget om det. Dernæst bliver man latterliggjort, og vi kender alle sammen udtrykket om at være konspirationsteoretiker, og det er jo et skældsord. Men de fleste glemmer, at den officielle forklaring jo er en konspirationsteori. Så derfor min oplevelse i Danmark de sidste 3 år, med hensyn til pressen, når jeg snakker om den trykte presse, og de elektroniske medier også, det er, at de simpelthen ignorerer alt. Indtil for nylig, må jeg så sige, fordi der er ved at ske noget de sidste par uger. Det her interview, det tager vi nu den 28. februar. Og i løbet af den sidste måneds tid er der sket nogle mange ting, som tegn på, at det er ved at breake i Danmark også. Jeg ved ikke, om du har prøvet at sende et læserbrev til en af aviserne og spurgt, hvorfor snakker I ikke om bygning 7, for eksempel, og som det bliver med garanti ikke optaget. Jeg har selv prøvet i mange år faktisk at få komme igennem til pressen. Det lykkedes sådan dråbevis. Jeg fik en kronik i Information det var i marts 2007. Det var i marts 2007. Og det kom der overhovedet ikke nogen reaktion på. Det handlede om bygning 7. Det var første gang, at der blev skrevet noget i dansk presse om bygning 7. Og hver gang sådan noget sker, de par gange det er sket, har det altid været et uheld. Det har som regel været en yngre journalist, som er kommet igennem med det, og redaktøren har ikke opdaget det. Og det skete også i Information. Efter den kronik, jeg fik der for snart 3 år siden, så der skete ikke noget. Og der var det så, jeg indså, at så bliver jeg nødt til at lave et foredrag. Fordi det var simpelthen en larmende tavshed efter den kronik. Så må jeg lave et foredrag. Det gjorde jeg så. Og det har jeg så rejst rundt med siden sensommeren 2007. Det er snart 3 år siden, jeg begyndte på det her. Jeg har holdt et eller andet 75 foredrag. Og det er først nu, at det begynder ligesom at slå igennem. Fordi det virker ved jungletrummerne. Det er folk, der hører foredrag i begyndelsen. Jeg har holdt foredrag for 3 mennesker. Ikke? Og der var 300 her i dag i Ridehuset i Aarhus, så det er jo dejligt. Det er den vej, det går. Så det er jungletrummerne udelukkende, der virker. Men hvis vi ligesom skal vende tilbage til pressen, så det, der er sket for nylig, det er en lidt længere historie, som starter med en pige, som hedder Susan, som skulle lave en dokumentarfilm netop om forholdet til pressen og 9/11. Og hun fik tilfældigvis chefredaktøren på Jyllandsposten, som hedder Jørgen Mikkelsen, til at stille op til et interview. Og han, det viste, at han vidste tilsyneladende overhovedet ikke noget som helst. Så han sagde, det lyder da meget interessant, det der med Niels Heide, han må jo bestemt skrive en kronik til Jyllandsposten. Så jeg fik hans visitkort og besked om at skrive en kronik, og jeg aftalte telefonisk med ham. Det fik han den 30. december her for et par måneder siden. Og så gik der 14 dage, så fandt de ud af, at den ville de ikke trykke alligevel. Så skrev jeg et åbent brev til Thyra Seidenfaden i Politikken, og de skulle tage den og sådan noget. Og det blev så også afvist. En masse rykkere frem og tilbage. Så derfor ligger der i øjeblikket en sag i pressenævnet, hvor jeg klager ikke over, at jeg får afvist min kronik, men jeg klager over, at den danske presse ikke underretter offentligheden om væsentlige ting. For det er de faktisk pligt til, ifølge reglerne for pressenævnet. God presseskik omfatter også, at man ikke må tilbageholde væsentlige oplysninger. Så min klage går over, at de tilbageholder væsentlige oplysninger. Og når jeg kommer hjem her om 4-5 timer, så ligger der et svar i min postkasse om det. Men måske, fordi jeg har haft den klage liggende i pressenævnet, så kom der for et par uger siden en stor artikel i Politikken, en fyr, der hed Henrik Kaufholz, som jeg godt nok vidste var undervejs, og han havde store problemer med at skrive den, fordi han ikke kunne finde nogen, som kunne sige mig imod. Det hjalp jeg ham så med. Og så efter det har der faktisk været 2 artikler i Jyllandsposten, den ene i deres netudgave, der har været midtersiden i BT,
jeg skulle have været i Deadline, men det kom jeg så ikke, fordi jeg kom i DR Update om morgenen, i stedet for Danmarks Radios Update om morgenen. Så der er sådan forskellige, det begynder faktisk at komme igennem nu, og jeg kan fortælle dig, at på tirsdag den 2. marts skal jeg i P1-debat efter radioavisen kl. 12.20. Det skal I høre alle sammen. Som, og det er jo, det er mainstream. Men det handler alt sammen om, at der er nogle journalister på lavere niveau, unge journalister, som godt kan se, at der er et eller andet interessant her, som vi bliver nødt til at tage sig af. Og når det så kommer op til højere niveau hos chefredaktøren, så dør den som regel. Det er situationen i øjeblikket. Så det er ved at bløde op i Danmark. Og på det område, som jeg startede med at sige, det her er et globalt problem, men det ser ud som om, at Danmark faktisk er ved at være en af de første lande, hvor mainstream-pressen er ganske langsomt begyndt at vågne. Det svækker. For mig, altså bygning 7, det er simpelthen budskab for mig. Og alt andet kan folk selv tænke sig til, og det skal de nok...